Jeg har det varmt. Det er meget varmt nede i sådan en kælder her. Føj, mand. Har der nogensinde været et mere hyped set end det her? Jeg tror det ikke. Ikke i min tid inden for Pokémon, tror jeg. 151 er lige kommet på japansk, og sådan en skal vi tage hul på i den video her. Og for en gang skyld har Pokémon valgt at lave det identisk på engelsk. Så på engelsk kommer det her set til at hedde, ja, 151. Scarlet and Violet 151. Og det kan faktisk forbestilles lige nu inde på siden. Der udkommer en ny UPC faktisk også til oktober. Og så udkommer der nogle booster bundles og ETB'er og sådan nogle ting i september. Lidt over en måned efter Obsidian Flames, så august, september og oktober, det bliver nogle vanvittige Pokémon-måneder, og nogle meget dyre Pokémon-måneder også, tror jeg. Hvis man ikke har hørt om det her, så viser jeg det lige frem i den her video. Det er et absurd godt sæt. 151, der er måske nogen, der har regnet ud, at... Ej, hvor jeg sveder, mand. Der er måske nogen, der har regnet ud, at det betyder, at det er et sæt kun med de 151 originale Pokémon. Vi gider ikke snakke mere om det. Lad os hoppe ned og få åbnet den her kasse. Så som sagt, det her sæt, det udkommer nærmest identisk på engelsk, som det er på japansk. Jeg tænker, det er lidt for at mindske den her trafik, der er fra Japan til Vesten med japanske produkter. De kan godt mærke, at der er en stigende efterspørgsel efter de japanske produkter, fordi de er sammensat på en helt anden måde end de engelske. Så jeg tænker, det er en måde, hvorpå at gøre den efterspørgsel lidt mindre. Jeg ved ikke, om det sker, fordi kvaliteten er som oftest bedre på japansk, end de kan lave det på engelsk anyways. På nær tre kort, tror jeg. Jeg mener, det er tre kort, de har taget ud for at gøre dem til promokort. Der er vist et Snorlax Art Rare kort, der kommer som promo i ETB'en. Så er der et Mew EX Alt Art kort, der bliver en UPC, vist med metalkort. Kort igen også faktisk, ligesom der var i Celebrations. Og så mener jeg, at Mewtwo-kortet, som I lige kan se et billede af her, men den er vist også et promokort, men jeg ved ikke lige i hvilket produkt. Lad os prøve at tage hul på den her. Det er en sådan lidt underlig kasse, fordi det er jo ikke en high class, som det tit er med de her mega specielle sets på japansk, hvor den fylder det halve af den her, og så er der kun 10 pakker i. Men det er heller ikke en helt normal boks, hvor der er 30 pakker i. Vi har nemlig kun 20 pakker her i. Og jeg har faktisk helt bevidst overhovedet ikke set nogen openings af det eller noget, sådan så at I får min fuldstændig first reaction. Hvad fanden skal den rives op, eller hvad? Er det noget nyt, de har lavet, Rasmus? Ja. Japansk Pokémon har haft noget problemer med resealing og sådan noget, og det har de fikset ved, at man skal rive dem op sådan her. Det er meget cool, tror jeg. Lad os lige åbne den flot op nu, hvor det er på video her. Sådan, det lykkes vist halvt om halvt. Så det vilde faktisk, noget af det, som jeg synes er mest vildt med den engelske version af det her, det er, at boosterpakkerne kommer nærmest til at se identisk ud også. Og det er mega fedt, fordi der er altid et eller andet japansk over, sjovt nok, de japanske boosterpakker. Der er bare et eller andet, hvor man bare sådan, hold kæft, hvor er det japansk at se på. Og det er mega fedt, de har taget det med over til de engelske, i stedet for, ja. Lad os prøve at hul på den første pakke. Vi går vist efter noget Charizard. Kunne være rigtig fedt. Der er sådan en hel line med Charmander, Charmeleon og Charizard, som man faktisk kan sætte oven på hinanden, og så er det et aflangt billede. Det ser sindssygt fedt ud. Så jeg håber på, at jeg kan vise jer en af dem. Alright, hvor mange kort har vi? Har vi 5 pakker, det tror jeg. Som sagt, bedre start på videoen kan vi ikke få. En Slowpoke. Den ligger jeg lige til siden, den skal i min egen map. Og en Eevee. Som sagt, kun de... Det ser sygt ud. Kun de 151 originale Pokémon. Og prøv at se Reverse Hollow'en her. Det er faktisk Master Ball'en. Det minder lidt om den, der var i... Var det Dark Phantasma? Hvor det var en Pokéball. Her der er det bare en Master Ball. Det ser fedt ud, mand. Jeg kommer lige med en rettelse midt i videoen her. Det viser sig faktisk, at jeg ved ikke noget, om der, man er sikret sådan en her i hver boks. Men der var faktisk kun en af de reverses, vi trak i den video her, der havde det her Master Ball foil. Alle de andre havde almindelig Pokéball foil. Og de er åbenbart gået helt bonkers, nogle af de Pikachu, der har det her. De er blevet solgt for vanvittigt mange penge. Det er fandme en sjov gimmick, at der kun lige er nogen af dem, der har Master Ball foil. Det var bare lige for ikke at bilde nogen ind, at der var Master Ball på alle sammen. Der var altså kun én i hele den her boks, der hedder Master Ball foil. Lille rettelse. Lad os komme videre i videoen. Og så har vi faktisk et Holo Gyarados kort her. Så jeg tror, at det her sæt kan være med til at få rigtig mange. Der har været nogle serier på det sidste, eller de sidste mange år. Evolutions fik rigtig mange tilbage i Pokémon. Celebrations fik rigtig mange tilbage i Pokémon. Og nu et sæt mere, hvor alle os gamle drenge kan være med og måske få lyst til at prøve at åbne det igen. Lad os prøve at hoppe ind i den næste pakke her. Nå, det er, hvad hedder den? Ja, Fossil ting, som skal udvikle sig til Omestar. Det var jo også en ting dengang, ja. Det er et flot Squirtle-kort, mand. Det ser fedt ud, mand. Det kunne lige så godt have været Full Art Art Rare med det design. Hold kæft, hvor er det flot. Slowpoke, det er jo en Mathias-boks her. Slowpoke i reverse. Stærk, den ligger jeg lige til side til mig selv. Og... Blastoise EX. Det er fedt, det her, mand. Og hvad har vi så? Så korttrækket er 2. Der er altså bare kvaliteten her. Jeg tror, de har givet op at prøve at lave de engelske kort i lige så god kvalitet som de japanske. Det er noget helt andet. Det har slet ikke den samme matte følelse som på engelsk. Jeg ved ikke, hvad man er sikret i sådan en boks her. Som regel plejer der at være sådan en eller anden form for mapping i de japanske bokse. Sådan et secret rare. Det er meget, meget sjældent, jeg har set 2 secret rares i en japansk boks i hvert fald. Men vi har en reverse i hver pakke i hvert fald. Og en... Hallo, jeg skulle lige til at sige, hvad fanden er det? Det er en Ditto. Den gemmer sig lige dernede. Cool. Right done.
og en Nido Queen. Næste pakke. Vi har simpelthen ikke rigtig givet at købe særlig meget af det her hjem, fordi japanerne, de bare eddermame blevet dyre. Så vi var sådan, det skal vi simpelthen ikke betale for de her bokse. Så vi har købt nogle få bokse her i Danmark. I kan faktisk følge ham på Instagram, han hedder Cards Collector. Og de bokse kommer vi bare til at sælge løs pakker af. Vi har købt 4 bokse. Vi har valgt at åbne en her på YouTube, og så sælger vi bare løs pakker af de sidste 3 bokse. Så det kan I også finde inde på siden, eller komme ind i butikken her i København. Og der var et Yukimori at finde. En Rhyhorn Reverse og et Hollow Changi. Hold kæft, de har virkelig, altså hold kæft, de har gjort til umage med de, undskyld, jeg banner så meget. De har virkelig gjort til umage med de artworks her, det er eddermame. De nusser altså samleren de helt rigtige steder med det sæt her, det er godt nok. Jeg ved ikke, om der kommer nogen spilbare kort eller sådan noget, det tror jeg heller ikke nødvendigvis er den største grund til, den her serie er lavet. Vi har et eller andet her, kunne det godt ligne en Rattata. Er det So-So? Det er sgu So-So. Den skal jeg jo lige have til side til mig selv. Også så en Abra. Det minder om det første Abra artwork. Sidder den ikke bare ikke op af et træ der, eller hvad? Sidder den op af det træ i baggrunden måske? Af Rita artwork. Og det var også Rita, der tegnede det første der, tror jeg. Jeg får en tommelfing. Okay, det er fandme sygt, mand. Der er sådan nogle små easter eggs. Det skal jeg lige prøve at lægge lidt mere mærke til. Og et Reverse. Raichu Hollow. Det kom lige bag på mig med den Abra der. Så vi ind i den næste pakke, se om vi ikke kan ramme sådan en Special Art Rare. Jeg tror, der er rigtig mange, så chancen for, at vi skulle ramme Charizard, Mew eller Mewtwo er nok rigtig, rigtig lille, fordi der er så mange forskellige, man kan få Special Art Rares af. Men det kunne da være lækkert. Der rammer vi Charmeleon Art Rare, faktisk. Jeg tror ikke, den tager et Secret Rare spot, så jeg tror stadig, vi kan få et Special Art Rare, kan man sige. Men det var det, jeg prøvede at forklare før. Så på det ene Art Rare, der har vi Charmeleon, der sidder hernede på en sten, mener jeg. Op over den er Charmeleon, og så på den øverste, det er sådan en ravine. På det øverste kort, der flyver Charizard hen over ravinen, fordi den har fået vinger og kan flyve nu. Det er eddermame godt lavet. Tegnet af den samme illustrator. Og der har vi et. Så ham, der har tegnet det her Mewtwo-kort, var faktisk også ham, der tegnede Mewtwo Reunion. Så har vi en Bills Analysis og en Shelter. Shelter? Er det? Nej, nej, det er mig, der er helt væk. Der har vi vores første Pikachu. Nej, er det løgn, der siger? Men vi har i hvert fald et Pikachu. Et flot Pikachu-kort endda. Så har vi et Barbara artwork. Det er en af de pænere Barbara. Jeg har aldrig været sindssygt meget til Yukiko Barbaras tegninger, men jeg synes faktisk, det her det er ret cool. Har vi en Pidgeot. Reverse Lapras. Linde. Jeg tror aldrig, jeg har set den illustrator før. Det kan være, det er en ny illustrator, uden at være helt sikker. Og Alakazam EX. Prøv at lægge mærke til, hvad vi har deroppe. Vi har nemlig en Kadabra, og det er eddermame mange år siden, vi har haft et Kadabra-kort. På grund af, der var noget med noget retssag eller noget et eller andet, og jeg tror faktisk, at det forbud, der er noget med en tryllekunstner, der lagde sag an og sådan noget. Men jeg tror faktisk, det endte med, at han bare sagde, I må gerne gøre det alligevel, jeg er ked af, at jeg sagde, I ikke måtte, jeg mangler reklame for mig selv-agtigt. Og så tror jeg faktisk bare, Pokémon har været stedig og bare fortsat med at lade være med at lave dem. Jeg mener, det er lidt tid siden i hvert fald. Men nu kommer Kadabra altså endelig tilbage. So-So Raticate. Den ligger vi lige til side til mig selv. Og så hopper vi ind i næste pakke. En Mankey. En Venonat. En Starmie. Reverse Omanyte. Og Moltres i Hollow. Jeg ved ikke, om de her trainers her er, eller er det bare en air balloon? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med base-sættet også, eller de første Watchy-serier, eller whatever. Men der har vi faktisk Kadabra. Hvor mange år siden er det, vi havde Kadabra-kort, Rasmus? Er det sådan noget tilbage i... Det er base eller Neo, ikke? Ja, jo, det er sådan noget web. Altså, det er over 20 år siden, vi har fået et Kadabra-kort. The Spoon Bender. Er Rita artwork igen. Og jeg tror også, det var Rita, der lavede Kadabra-kortet back in the days. Yes. Og vi starter på en Diglett, og så er vi faktisk ved at være færdige med den første side af boksen. En Kingler. Og en Hollow Weezing. Cool. Og det var sidste pakke her i højre side af boksen. Vi starter på en Shelter. Så har vi en Jigglypuff, en Ligatong, en Reverse Cloyster og en. Nu skal jeg lige tænke mig om. Omastar eller Omanyte? Omastar. Hvad for en er den højeste udvikling? Jeg føler, Omastar skal være den. Hedder den ikke Omastar? Omastar, tror jeg. Tauros og Clefable. Så vi har ikke trukket vores special art rare nu. Vi har fået 2 EX-kort, og vi har fået et art rare med Charmeleon. En af de gode. Jeg håber altså lidt, vi sikrede et special art rare i sådan en boks her. En Mangi. En Execute. Oj, der var et art rare mere. En Omanyte. Er den shiny, eller hvad? Den må da være shiny, uden at jeg ved hele det. Den er shiny. Det må den være. Jeg går ud fra det. Den er i hvert fald ikke den farve, den skal være. Så jeg går ud fra, at den er shiny. Mew EX. Det er et cute Mew-kort, det her. Kæft, den er fed. Giv videre, om det er den, vi får i metal i UPC'en. Crazy, man. 3 EX-kort, 2 art rares, og vi har stadig 9 pakker tilbage. Vi starter på en Jigglypuff. En Doodoo. En Metapod. Reverse Polyslow. Grineren. Jeg har altid synes, at det her fossil, eller hvad det nu er, op i hjørnet af Redactor, det ligner en Dragon Ball. Tegnet af Shinji Kanta, som er en af de mest hypede illustratorer, vi har lige nu. Super cool.
en Dragon Mare. Og Ivysaur. Ah, det er cute Ivysaur også, mand. Og vi starter på en Paris. En Pikachu. En fossil ting. Åh, den her, den er så fed. Det var, jeg mener, det var en af de første artwares, der blev leaget. Det er eddermame flot. Åh, hvor den cute, mand. Se, hvad vi har bagved. En Hollow Beetle. En Nidorina. Ja, P-versionen. Og vi har en Cubone. En Nidoran. Og der har vi igen den der Abra. Så har vi en Scyther i reverse. Og en Hollow Starmie. Ikke mange pakker tilbage, men vi mangler stadig vores Secret Rare. Dodo, Magikarp. Minunat, Sea King. Pis, jeg hader det. Når man trækker en full art golem i en japansk boks, når man kunne have fået et special art rare James Hart. Så den her, den kunne godt have taget spottet. Det skal jeg være helt ærlig at sige. Det kan godt gøre, at vi ikke får et art rare. Nu må vi se. Jeg har ikke set nogen af de her bokse blive åbnet, så jeg kan ikke være 100, men min erfaring med tidligere japanske boks kunne godt sige, at det var ikke det, vi gerne ville have. Men lad os prøve at se. Det kan være, at de er søde mod os. Vi hopper ind i næste pakke. Det kunne godt lide, at vi havde et art rare her. Super. Pidgeot. Nej, det havde vi ikke. Et reverse Butterfree og en Hollow Mawak. Næste pack. En Caterpie Sandshrew. En Nidoran. Reverse Parasect. Og Golem EX. Cool Drowsy. En Diglett. Trotin. Reverse et eller andet med nogle energier. Og så har vi en Hollow Larion. Snorlax fra Hyogonosuko. Det er faktisk en illustrator, jeg er helt vild med. Og en Dugtrio. Anden sidste pakke. Spændende om den Golem tog vores Secret Rare spot. Jeg er næsten sikker, men lad os nu se. Det kan være, at vi er heldige. En Psyduck. En Electabuzz. Reverse Kabutops. Og en Hollow Electro. Det er seriøst det værste ved... Det er det værste ved japanske pakker, det er, når man får et full art, og den bare tager det spot, som egentlig kunne have været det fede. Lad os lige krydse vores fingre på den sidste pakke her, hvor vi starter på en Paris. Vi har en Grimer. Sparrow. Reverse en eller anden dame, og ja, Hollow Kabutops. Kabutops, yes. Det blev altså til, at vi kunne have fået et special art rare. Jeg ville rigtig gerne have vist jer et special art rare, men vi endte altså med at få en Golem i full art i stedet for. Til gengæld synes jeg, vi har fået nogle rigtig, rigtig fede art rares. Vi har fået de her tre EX'er. Mew er sindssygt fed. Blastoise er også rigtig god. Golem er fin. Og så fik vi blandt andet den her art rare, som jeg synes er sindssygt fed. Alt i alt, super spændende set. Jeg håber, at de er mindre mapped med, at man kun kan få et secret rare, men på engelsk kommer de heller ikke i boosterbokse, så jeg tænker ikke, det er map på samme måde. Så husk, at I kan forbestille det engelske sæt inde på hjemmesiden lige nu. Det udkommer som sagt til september. Der udkommer en Mew UPC til oktober. Hop ind på siden, hvis I kunne tænke jer at forbestille nogle af dem. Tak fordi I så med. Kan I have det godt. Okay.